Vi er nu på Fjaltring Kirkegård, som ligger tæt på Vesterhavet. Bølgerne kan høres i baggrunden. Her sidder jeg ved Den Døde, som er en del af skulpturgruppen Den Døde og den Sørgende. Jeg forsøgte at vise noget om, hvordan vi møder sorgen og døden. Her viste de, at den døde ligger med hænderne på brystet og lukkede øjne vendt mod himlen. Det er en natursten. Man kan se årerne i stenen. Jeg har forsøgt at følge de årer i hånden her. Armen, der kommer op og bliver til hånden. Og til den anden side her er den sørgende. Det viser det paradoksale i, at man som sørgende vender sig mod døden og mørket. Personen her er fuldstændig krøllet sammen om sig selv i naturstenen. Og den døde ligger vendt mod himlen. Forhåbentlig sker der det en dag, at man opdager det paradoksale i det, og igen vender sig mod lyset.